hvor mange vi er, hvor vi skal hen. Hvor skal du hen? Jeg skal til Ungarn sammen med hele min familie. Vi er 13 mennesker. Er det sådan, ja, hvordan kan det være, at I skal til Ungarn? Det er fordi min mor og far kender nogen, og min mor har kendt dem helt fra krigens tid. Der skal vi ned og besøge. Nå, det lyder hyggeligt. Hvor skal I så bo? Ja, det ved vi ikke. Men først så skulle vi bo et sted, og det var så overbooket. Nu skal vi bo et andet sted. Det er i Budapest. Nå, hvad skal I have at spise? En masse ungarsk gulasmad. Er sådan helt der, er det sådan ting, der skal bruges rent politisk som baggrund? Nej, nej. Det er rent underholdning. Det kunne det godt gøre. Politikken, den lader vi. Den glemmer vi. Jamen, nu skal, nu skal hun op over skyerne og være helt fri fra alt politik. Ikke også, Marianne? Ja, det passer ikke, Lene Espers. Hun tager dig på ferie hele tiden. Jeg troede, det var kaffe i praksis. Ja, det er også. Nå, det er kaffe. Nå, det var godt. Vi har bare ingen kopper her. Okay, jeg troede lige, at kaffen den er dyr, fordi den er i glas. Det var godt, fordi ellers ville jeg godt hente ud. Det var jeg, hva? Mørkt øl. Altså, Raoul, nu vil jeg ligge i en ren champagne. Ja, jeg drikker champagne. Jeg har simpelthen fået sms'er fra Raoul, der står champagne. Og så var jeg lige inde og se på Facebook i går aften sammen med Eva. Der stod også champagne. Det er så hyggeligt. Men jeg kan ikke rigtig høre dem. Det var lidt skuffende. Nej, men den står jo også ret meget i det her. Hvor er der mad?